Velkommen. Ja, altså. Og vi har en med i dag, som hedder Tobias. Ja. Gæst. Yes. Yes, Yep. Yes, så. det er mig. Nej. Tobias, du skal nok ikke tale så højt, fordi du... Jo, ja, jo, nu må du gerne tale højt. Ja, sådan der, det var bedre. Fordi du skal også kunne høre os, eller måske skal vi ikke lige bruge hele videoen på det der. Okay, jeg skulle bare lige lave noget. Jeg skal bare lige lave noget. Ja, det skulle kunne okay. Vi spiller online, eller hvad? Skulle vi spille online? Ja, vi spiller bare online. Er det okay? Ja, det er Ja, det er og jeg ved det, jeg har freestyle. Ja, han har freestartet sin bror. Ja, ellers han har været på Stigsmaster. Hvilken drone? Nå, også det. Den er også. Hvad mener du? Hvad? Nå, så går vi i gang. Så går vi i gang! Woohoo! Woo! Okay. Okay. Den her gun er ordentligt vild, den gun jeg har lavet. PDW. PD. Han er hvor mange abonnerer har I? Jeg aner det ikke. Ikke særlig mange. Er det ikke? Jeg kan ikke huske det. Ja, jeg kan ikke huske det. Oh my god, jeg startede lige en flokbande. Der var... Ej, så dør jeg også. What? Jeg lavede en flokbande. Det var sådan en bandekrig, og så døde jeg sådan. Ej, nej! Okay, fuck. Jeg kan godt lige se folders af flok. Det var tæt på, at jeg fik ham, mand. Ja, og i dag er det Call of Duty Black Ops 2, vi filmer, og ikke Ghost. Nej, jeg synes ikke, der kommer så meget ghost. Nej. Det er fordi, at vi lige også skal have plads på det, vi nu filmer med. Så, ja. Ja, der skal også komme nogle andre spil på kanalen. Ja. Nej. Fuck, jeg vidste Men bare... ja, i sådan noget her, der kan jeg også godt få chips, altså nogle gode tips til hvor... Nå, jeg troede ikke kunne få chips. Altså gode våben og sådan. Det kan jeg også skrive i kommentarerne. Der er den her PDW, den er ordentligt syg. Det er noget godt anbefales. Og AM og... Ja. Fuck, så blev jeg sgu for 2 syg. Jeg er egentlig pisse ringe til det her spil, så det kommer sgu nok til at gå godt. Ej, der er simpelthen nok bagfra, hvad sker der? Jeg synes ikke. Hvad? What? Jeg synes ikke, du siger så meget, Tobias. Nej. Fuck, mit æg var ringe. Og Tobias, vi kan ikke så godt høre dig. Nej, vi kan ikke, de kan godt. Tror du? Hello, prøv lige at se, hvor tæt på. Nå, hvorfor ligger den også helt der? Nå, det er lige meget. Det er bare sådan, så jeg ikke YouTube bedre kan høre dem. Tobias, hvis du snakker, så skal du mest snakke til YouTube. Hvis dem der ser med. Nej, jeg snakker til Vi kan jo næsten ikke høre ham, for hvad... What?
skal vi se... What? Har jeg kun 3 kills? Nej! Jeg har 4 kills. Nej, jeg døde. Jeg fik jo næsten reset. Nå, du har overreset. What? Hvordan kan jeg få assist? Der er ikke nogen, der bruger skyde på en fjern. Hey, man. Hey, nej. What? What? Ja, nu. På YouTube, jeg vil bare lige sige, jeg har aldrig spillet det her spil før. Nej. Han er lige begyndt til det. Han plejer at spille Ghost. Ja. Selvom det næsten er det samme. Bare over han ikke ved en fløjtende fis om noget som helst. Så nej, da mig og Tobias sagde, at vi skulle lave Free for All, så tænkte han straks, at det var gun-krig. Nej, Axel, det er snipperkrig. Jamen, jeg kan ikke finde ud af snipperkrig. Jeg vil kan. Ej, det kan jeg godt nok ikke. Jeg er den værste i verden til snipper. Åh, det er. Nej. Man må ikke lyve, James. Ja, Axel, man må ikke løbe bøster afhængighed. Ja, det er det, du er. Nej. Men hvorfor skriver du det til noget, som du selv er? Du mobber jo dig selv. Jeg lavede dobbeltkill. Jeg lavede 8 kills, tror jeg. Nej, Og jeg vil sige, ved du, så er det mig, der er øverst dig, så er den nederst. Ja. Næste gang vi kommer til at filme måske, så bliver det en Ghost video nok. nej, ikke sådan en ghost video, men sådan en, hvor man kan se vores ansigter. Det tror jeg, at vi fortæller lidt om vores karriere, men fortæller lidt om det, vi gerne vil opnå i det her YouTube. Og måske kommer Tobi også til at blive med. Eller Tobi, det er sådan noget, kan jeg. det var godt, ja. Ja. Det er mit kælenavn, så. Er det Tobi? Ja. Ja, fedt. Jeg har pisse mange kælenavn. I forhold til James, så der var pisse mange kælenavn. Jeg har Jamango, jeg har Jamer Jockey, jeg har pisse mange. What? Og Axel han har også mange. Han hedder Arka. Agango. For egentlig mange. Yes, jo, vi vandt sgu da Jeg godt. er død. Jeg fik 2 kill, mand. Damn. Jeg kunne have lavet last kill. Og jeg er en total no-scope piss. Ja. Fuck, han var dårlig. Hans aim var dårligt lige i starten. Okay, det var... Det var... 7 kills fik jeg. Det var nok. Ja. Det var nok godt for i dag. Min telefon kan ikke trække Jeg mere. Vores telefon kan ikke rigtig trække så meget. Min telefon. Ja, så vi vil sige mange gange tak for at I så med, og håber I vil se flere af vores videoer. Hej. Hej. Vi tager